bedtime. Nu skal vi høre, det vi gør, det er, morgen han skal ind og danse. Det skal vi alle sammen. Rasmus Frost er bag kameraet. Det er en fucking sej video. Vi lærer lidt sjov med offentligheden, så. That was the intro for this video. Yeah, boy. What the fuck? Get yourself a tie. Du er mega flot, kom nu. Nej. Yo, you guys. Ulovligheder! Thank you.